to really close. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Hej alle sammen, og velkommen til en episode inden for Faction. Jeg spiller også sammen med en anden en herinde, som hedder Theis Jacobsen. Han har nemlig også en YouTube-kanal, men han er her ikke lige nu. Og i dag, der skal vi simpelthen lave en spawner. Fordi vi har lige købt en spawner. Der, Cave Spice spawner. Så har vi lille ting herinde. Sådan lidt lækkert. Og det vi så lige hurtigt skal have gjort, det er simpelthen, at vi bare lige skal... Sådan. Vi skal jo udvide det her rum, sådan at man kan stå herinde, ligesom lige og få dræbt nogle spiders. Så skal vi selvfølgelig også lige have derovre men jeg har sådan tænkt mig, at man skal, man skal ind i det her rum, der kommer til at være nogle døre herinde til et rum herinde, så spiderne selvfølgelig ikke lige kan komme op. Så se sådan. Nej, det skal i hvert fald lige have sat en dør. Der på den. Ikke der selvfølgelig. Sådan, altså, at spiderne simpelthen, vi skal lige udvide det her område, og så skal vi simpelthen bare have sådan, altså, det bliver sådan lidt udfordrende at dræbe den. Vi skal ikke have dem alt for let. Men det skal vi. Også få dem til at falde ned, så dør. Og nu håber jeg ikke, at vi kommer under vand. At der kommer vand. Det er simpelthen noget af det mest irriterende det her. Og så skal vi bare... Jeg ved ikke mere. Vores faction hedder Magic, som I lige kan se her. Så skal vi lige have 1, 2, 3. Vi kan også bare bruge den der. Ja, og som I ser, så spiller vi lige ind på en engelsk server. Og der kommer også snart en Skyblock episode ud. Og der kommer også moddet Skyblock. Det hedder bare moddet Minecraft. Så det bliver rigtig fedt. Jeg glæder mig rigtig meget til at vise. Men jeg skal lige have sat de sidste ting på plads til at kunne klar til at kunne optage derindefra. Og nogle af jer tænker sikkert, nå, det her det bliver bare endnu en af de her gaming-kanaler. Nej, det bliver altså også en, hvor jeg laver vlogs og channels og sådan noget. Nu skal jeg bare lige have mig noget af det her. Alt det her, som ikke skal bruge sin pind faktisk, skal vi lige have mig noget væk. Og alt det her gravel. Håber virkelig, vi kommer til at kunne bruge det til et eller andet. Ellers er det her virkelig bare stået her for spild af tid. Og det her, de kan bare lige gå væk. Og vi har næsten fået brugt den her skovl også op. Sådan, det er så typisk så. Sådan her. Bygger vi den lige her. Jeg tror simpelthen bare, vi laver sådan en område her. Hvor man ligesom lige kan være. Og så oppe i toppen, så skal vi så have nogle mobs, der går den vej. Fordi så kan vi lige hurtigt få placeret spawner.
Og der var nok heller ikke længe, så kommer jeg med en video, hvor jeg er sammen med ham der Jonas, som jeg snakkede om. Og så skal vi rigtig bare lige hygge os herinde, og så skal vi lige have lavet noget. Så skal vi også have fundet nogle factions, we can wait. Men vi skal lige have skaffet os noget TNT. Vi er nemlig ikke så rige herinde endnu. Fordi at vi mangler en masse ting. Hvordan det sådan. Nej, vi skal ikke have den. Vi skal ikke have den. Vi skal have den mere. Sådan der. Fordi så skal der mobs der. Vent. Lige. Her er noget cobblestone. Klar. Question om dem. Så skal vi se her, så har jeg vundet en legendary axe. Skal bare lige have noget. I har lidt mere cobble. Fjerner lige det, derfor det ser rimelig godt ud. Okay. Fedt. Okay, det var lidt laggy. Skal der ellers bare være sådan der. Skal jeg en til der. I står og slås her. Eller slås, nej. Jeg må lige stå og slå der. Nu skal vi. Nå, kan man sætte sig sådan ned, eller hvad? Nå, det er fordi man skal. Nå, det er fordi man kan sætte sig ned på trapperne, eller hvad? Jo, mærkeligt. Det har jeg så ikke prøvet endnu. Det skal vi huske. Det er der ikke særlig mange factions, der kan. Jeg har i hvert fald aldrig oplevet en. Der er egentlig, jeg tænker, hvorfor lavede jeg det? Skal lige have det ned. Det. Jeg skal faktisk også lige hurtigt have lavet nogle spande. Lad mig se. Vi har faktisk 2 spande. Vi skal lige bruge 2 mere. Der. Lige op og fylde dem på. Det skal vi nemlig bruge, når vi lige skal få lavet vores første spawner. Og så snart vi også får købt flere spawner, så skal der selvfølgelig placeres flere spawners der i. Og sådan noget. Nu bare ikke lige for at afsløre alt for mig, hvor vi er henne. Så går vi lige så stille her. Fordi vi har nemlig ikke fået det dækket til med obsidian nu. Det er sådan lidt. Det er ikke så gråt. Nej. Det er simpelthen fordi. Jeg har. Der er ikke kit, man kan tage. Nej, ups. Så er der en, der skriver kit daily. Ja, det er nemlig kun. Så kit. Nå, det var ikke en, der skrev det. Det var bare kit. Så har man taget det kit, der hedder kit daily. Men det kan vi egentlig ikke bruge til noget. Man kan få lidt mad ud af det. Det er nok det eneste. Det er nok den eneste grund til, at vi har brugt den lidt. Det er for at få det der mad. Fordi så er det så set egentlig ikke noget. Nu skal det være for, at vi kan.
Skulle lige kunne løbe lidt. Jeg skal faktisk lige herind. Så skal vi lige have fundet ud af, hvor langt op den skal gå. Og så miner vi ellers bare lige lidt. Så skal vi da lige have alle de her ting her. Okay, nu begynder jeg faktisk lige at bekymre lidt om jeg græder langt nok ned. Og så bliver det vel bare deroppe, de skal spawn. Sådan lige her. Det er faktisk lidt min plan, det her. Det går det faktisk lidt. Så skal vi vel ikke have den så langt op. Igen, så kører vi bare en stil hernede. Det er simpelthen bare typisk det der. Nå. Skal vi bare få lavet de her områder her. Første vandspand, hvor langt går den? Den går 8. Station siger 1, 2, 3. Men vi skal lige sammen. Skal vi også lige finde ud af, hvor langt kan vi skal hen op og sådan noget. Og vi fortsætter bare på den her metode lidt. Okay. De der blokke der, kunne de ikke bare være lidt mere stabile? Jeg skal lige op i hed. Og nogle af de ting er sikkert hvor godt. Nå, okay. Lige så jeg fjerner det der igen. Det her det går godt nok helt kugelus. Nu begynder det også at tage lidt tid. Jeg runder lige hurtigt den her episode af, og så laver jeg snart en ny episode, hvor vi gør hele farmen færdig. Ja, det tror jeg vi gør. Så næste video der er vi faktisk helt færdige med den her. Så vi ses.